har stillet sammen, og velkommen til min julekalender. I dag er det den 3. december, og det er det også Sims igen. Men inden jeg lige får den ad, vi skal i Sims, så når vi lige den 3. jul, så er vi på nummer 3. Har jeg fundet den? Jeg gemmer så lige her i midten med bogen og 3. Så jeg skal åbne den. Uden at åbne nogen af de andre. Det er svært. Så den vil jeg åbne 24 nedunder. Det skal vi ikke. Så hurtigt springer vi heller ikke. Det skal ikke være 24 nedunder. Og den er et irriterende. Snevær nedunder. Og desværre er sneværene ikke her i virkeligheden. Så jo. Men det vil vi håbe på, der kommer længere i december måske. Nu er det nogle af de andre jordbjergene, så jeg tænker. Men det var snevær. Ja. Og i dag skal vi ind i Sims igen. Og det bruger bare vist lidt hygge. Jeg tænker, at min lille Sims fandme, jeg skal ud og jage. Jeg er i sneen, sådan rigtig hygge i sneen, så jeg tænker, at jeg også hopper ind i Sims og gør det. Så er vi inde i Sims igen, og som jeg sagde før, så skal min lille familie her ud og jeg i sneen, fordi sne er jo så hyggeligt, og ja, det sneer jo. Jeg går sådan her i sneen hele tiden i Sims, så vi skal ud og gøre i sneen, og ja, det er faktisk det tidligere om morgenen, så det passer perfekt. Så måske bare lige kage om til noget andet stykke tøj, i stedet for at de sidder i deres nattøj. Hvor er nu, man kan skifte tøj. Og ja, det skal trykkes på det så selv. Tøj skift. Ændre tøj. Så tager vi til parken. Nej, hvorfor er der alt bare en stykke? Så nu skal den stå, Stine. Jeg skal bruge dig. Tak. Kan du sætte? Der. Og der. Men ikke er så unge og ked af det. Jeg ved ikke hvorfor. Det er sødt. Den her episode i dag, hvor måske ikke kan se jer på. Jeg skal bestille til sommertøj. Det er ikke ud sådan en sommertøj. Det. Jo, ikke det her. Men du skal ikke. Så går jeg. Jeg vil bare sige, at den her episode skal du måske ikke se igen, fordi jeg kan ikke nærmest ikke en hel episode, hvor vi bare er i jorden. Jeg er i sne. Nej, det kan ikke tage så lang tid. Men der kan jeg helt forskellige lige i sne. Der kan jeg ikke trykke på. Det er fordi, han sover. Pius, vund op. Og så skal vi også sige dig. Og så tager vi ud i triste. Det er sikkert triste. Rejs. Et fuldsomme. Nej, ikke fuldsomme. Kan du vende sammen med nogen her? Hvad så? Ja. Og så er vi med at spise lige to. Og så skal vi ud og hygge i sneen. Jeg skal nu sne. Kom nu. Hvor der. Tak. Nej, jeg tænker, vi gør det i parken, fordi der er meget plads i parken. Så er vi i parken og får se, hvor hyggeligt der er, når der er sne. Det er så hyggeligt. Herovre, der er en skøjtebane, men det skal vi ikke i den her episode. Men vi andre sammen kan I starte med, vi også se, hvad er det, man kan også se sneengle og snebåndskamp, vi kan gøre snemand. Ja, det er det, man kan. Hvis ikke vi starter med sne. Åh, okay, det. Right.
16. Dodgekamp. Det ser vi ikke dumt med. Ja. Sådan der ser vi godt. Hold da. Må jeg se, jeg bygger en af jordens snibboldskamp. Hvor hyggeligt. Vi er allerede færdige. Nej, det er ikke. Det er godt. Det var hyggeligt, det er. Det bliver sådan. Hov, skal jeg ikke være med at støve ud? Det kan vi sådan ikke fik heller. Okay. Sådan en. Så det er færdig med det der. Jeg har set nogle fine sådan en, hvor I ikke er på hinanden, vel? Ej, stop du. Jo, fine sådan en, tak. Nej, ikke oven på hinanden, så var de jo grimme. Det er de her to, de er søde. De er jo dem oven på hinanden. Og så til sidst kan man jo skovens nye på. Skoven er en. Nej, det kan gøre det på hinanden. Hvor er den skovens nye? Det er sådan en mand. Gør ikke det, jeg vil ikke sige. Nu må jeg ikke sige det. Hvad? Ja. Vil jeg sige det? Nu må jeg ikke sige det. Jo. Det er en sag i Stenbogs kamp. Jeg vil snige den samme. Nå. Jeg kan jævne sådan noget. Så vil jeg sige, de voksne mod børnene. Så kan I se, hvem der er pænst. Hvorfor venter I ikke hinanden, hvis du gør? Kan jeg starte i med en ny derovre? Det hedder ikke sådan, men. Nå, jeg var hyggeligt. Jeg var hyggeligt. Det er den, jeg arbejder med. Og den er den altså. Nu begynder jeg at bruge mig op i den røde. Det er fordi, jeg spawner mens. Nå, nu skal jeg se, hvem der er pænest. Så kan I rykke dig ind. Julia, hvad er du? Den der. Det er faktisk ikke meget fint, men den der synes jeg er sej. Så jeg vil sige, først den dyster ved der børnene. Og nu er vi i en pigerne mod drengene. Lige til sidst, fordi jeg kan se det mere på programmet. Pigerne. Og drengene. Jeg ved ikke, hvor de er trætte, og det er ved at bo mørkt. Men jeg skal sove lidt, men det er jo sidste, og så kan jeg komme hjem og sove. Skal vi ikke bygge snemand, altså? Det er irriterende. Er I virkelig så trætte? Nu sover de også i poolen. Okay, så tager vi hjem. Nu vil jeg også være pange hele dagen, så. Okay, jeg kan forstå. Så går jeg i seng med jer. Og så kan jeg måske gøre videre i morgen. Jeg skal være herhjemme. Så kan de komme ud og gøre lidt på det her lidt år, så jeg er i sneen. Det er bare. Ja, nu er sneen i stedet. Hvem sover ikke? Det gør du ikke. Jeg troede, du var træt. Ja, var det kun børn, det var træt. Du sikker over, du sikker over maven og mad. Ja. Du skal sove.
har ikke tid til at spise. Du har ikke tid til at spise, du skal sove. Så. Tak. Hvor står du op? Jeg vender tilbage nu i morgen. Det her, det kunne man sætte sig ud, når det ikke gider sove. Ja, nu er det, som jeg siger, morgen. Nu skal vi begynde andet sammen, skifte tøj igen. Det er det, jeg tager nu med, at de skal have vintertøj på en skole. Så. Så går du ud. Okay, det er bra. Og jeg siger, så går du ud til en gang. Nu er du bare stadig ked af det. Så tror jeg, nej tak. Og så børnene til vintertøj i skolen, nu hvor de skulle ud i sneen og jeg. Lige at så gynge. Ej, nu er den her brændt ned igen. Kan du gynge? Gynge. Du skal bede på gynge. Bede om at gynge nu. Ja, ja, så går de to voksne ud og gynger, imens børn er i skolen. Og jeg er med at være sur. Ingen grund til at være sur. Ude i fingre hygser. Kan så ud i gynge. Når du er glad, så kan jeg godt gynge. Gå i søndag, så det ikke ser dumt ud. Man kan se nogen så. Men jeg er sikker, at hun er færdig. Nu kommer din kæreste jo. Gerne vil gynge med dig. Så går du. Kom så. Nu skal ikke være trygt, så de nødder. Det var hyggeligt, det er. Voksne kan så også godt gynge. Så jeg finder, hun gynger helt skævt. Det kan desværre ikke gå, men kan jeg gynge helt. Ja, det er desværre ikke roland, for det er kun børn, der kan bruge den. Men de kan gynge. Det er meget hyggeligt. Det er ikke så roligt, tak. Jeg finder det samme. Det var hyggeligt. Så kommer den sådan lige på i olie. Hahaha, i hovedet. Jeg må så lige have jævn hævn. Var I sur på det nu? Hvis I ikke var sur på det, men... Jeg tror også, det var en sæbe, det der. Altså... Jeg gider ikke vente, at børnene kommer hjem. Så jeg vil sige tak for, at I så med på den her episode. Det er godt en lille seance som den i går, men... men ja, nogle af episoderne er nødt til at være korte, fordi at, man kan ikke lave en hel episode på nærmest 20 minutter hver gang med noget. Altså, i uvenhøjene er I bare sure. Det er faktisk så sjovt, når vi skal komme og stille på igen. Jeg håber ikke, at I går ud, men amen. Ikke på uger. Men ja. Hvis jeg godt kan lide det her julekalender, og især med Sims, så må jeg ikke dem, fordi at jeg har faktisk glædet mig meget til at gøre Sims. Og det er meget hyggeligt med Sims, synes jeg. Og især med sådan en jule, når man skal lave juleting. Jeg sidder bare også på, at vi går ned og abonnerer til mig, og mere til kan og støtte mig, og det gør mig glad. Og ja, ellers ses vi i morgen, det er den 4. og 2. advent, altså 4. december og 2. advent. Så, ja. Så går der på WC, du bestemt dig. Yes, jeg håber også på, at I har en god weekend, og I har det godt. Ja. Og at I simpelthen skal finde snakke på ind, og at I... Altså på den her navn, så er det håndsprit. Vi ses i morgen, som sagt. Fattig rigtig glad jul. Og glædning i 3. december. Ønsker jeg højt i de bedste. Hej hej.